der befinder vi os inde i det rum, hvor alle pressekonferencerne og alle meet and greets foregår. Og lige nu der er Abdel i gang med sådan en hyggelig lille meet and greet. Sådan en har vi lavet med alle artisterne. Efter hver eneste prøve, så kommer artisterne herind og har en lille meet and greet. Når pressen ikke sidder inde i det lokale og lytter til pressekonferencer, så sidder de måske herude i loungeområdet. Det er sådan et område, hvor de kan chille lidt og få en kop kaffe og tage en gyngetur, kan de også. Og der er sådan et lille lækkert udendørsområde, hvor de også kan sidde og hygge sig, hvis de lige skal have en pause. Og herinde, der kan pressen faktisk møde nogle af artisterne, hvis de lige dropper forbi. Her der har vi faktisk Theo fra Hviderusland, der sådan helt improviseret lige har taget sig en lille snak med nogle af journalisterne. Og det er altså noget af det, som er noget af det fede ved Eurovision, det er, at journalisterne kan komme meget tæt på artisterne. Så kommer de her ud, og en gang imellem, så er der nogle af dem, der bare bryder ud i sang og spiller et stykke musik. Og det er som regel meget populært, og det er jo også meget hyggeligt, når de gør det. Nu kommer vi så ind i det store presserum, hvor pressen kan sidde og arbejde. Dem, der sådan arbejder aktivt lige nu og sidder måske og skriver artikler eller klipper indslag sammen til deres nationale stationer. Her i løbet af de her to Eurovision Weeks, der kommer sådan op mod 2.000 journalister og skal dække det her. De er her selvfølgelig ikke alle sammen endnu, fordi det er stadigvæk kun uge 1, og de er stadigvæk kun igennem første rehearsal. Men når nu second rehearsal begynder for landene, så begynder der også at komme flere pressefolk. Og de sidder altså herude og arbejder. Jeg ved ikke, om I måske får en fornemmelse af det, men det er kæmpestort, det her område. For mig, det jeg sådan ligesom har at sammenligne det med, det er, når jeg har været til OL eller EM i fodbold. Det er sådan cirka lige så stort, men jeg vil faktisk sige, at på nogle punkter er det mere tjekket det her, fordi der er så virkelig styr på, hvem der laver hvad, og hvor man kan gå hen og få svar på ting og med transport og sådan noget. Så, altså, det virker meget tjekket her. Se, nu er vi sådan lidt inde i det hemmelige område, fordi herinde, der gemmer sig blandt andet dem, der laver interval acts. Det er dem, der skal lave underholdning mellem nogle af numrene. Og lidt længere nede, der har vi alle rummene, som de forskellige lande holder til i. Herinde, der sidder nogle af alle artisterne og deres delegationer og hygger sig i sådan et loungeområde, hvor de lige kan få mødt hinanden. Og herinde, der kan de selvfølgelig også følge med i, hvordan prøverne går ind på scenen, og de kan også følge med i pressemøderne herindefra. Og nu kommer vi til et af de steder, hvor the magic really happens. Herinde i Hair & Makeup, der laver de altså mirakler, og de knokler i døgndrift herinde, fordi de skal selvfølgelig ikke kun lave makeup og hår til alle artisterne. Det er også alle de dansere, alle de backup-singere, alle dem, der skal underholde i de forskellige interval acts. Sådan som vi ser det på tv, så er der to semifinaler og en finale, det vil sige tre shows. Men alt i alt, så laver hele setupet, de laver 12 shows, fordi der er dress rehearsal prøver, og der er almindelige generalprøver, så der skal laves fire shows for hver. Fire for den første semifinalen, fire for den anden, og fire for finalen. Det vil sige, hele hair and makeup, de skal igennem hele rutinen 12 gange. Så er altså virkelig noget at lave derinde. Lad os prøve at se, om vi må kigge derinde. Det er normalt lidt hemmeligt. Her ligger, skal vi sige, 300 sæt falske øjenvipper. Det kan man jo også få brug for. Og så er der simpelthen bare alle regnbuens farver af neglelak, hvis det lige er det, man skal bruge, og hårnål, og jeg ved ikke hvad her. Ja, og nu er vi faktisk bevæget os helt ned til det område, hvor selve backstage begynder, så nu går vi ikke længere, fordi vi skal jo ikke ind i selve hallen. Det må vi vente med, til vi ser den første semifinale. Men jeg håber, at det sådan på en eller anden måde har givet jer et indtryk af, hvor stort det her er, og hvor stor en operation det er, og hvor mange, der arbejder behind the scenes på, at det her show det kan lykkes, og på at få artisterne til at se så godt ud som muligt.